Hej, så er folk, så velkommen til en video. I dag spiller vi GTA Random igen. Jeg havde faktisk planlagt, at vi skulle spille en deathmatch i dag, fordi det har vi ikke rigtig prøvet før. Som sådan, så det tænkte jeg, det kunne godt være fedt nok lige at prøve, fordi jeg er ikke specielt god til deathmatch, går jeg ud fra, eftersom jeg ikke rigtig har spillet det før, men jeg har lige startet PlayStation op, så jeg er sådan lidt, er det lidt dumt at begynde at spille, måske skulle jeg øve mig lidt, men jeg tænker bare, at vi må prøve at kaste os ud i det, så quick job, join deathmatch. Og så må vi håbe på, at der kommer en god deathmatch. I dag der optager jeg med min Hapog Capture software, som følger med til en som Hapog, og jeg optager ikke med XSplit. Så jeg håber på, at kvaliteten den er lidt bedre i dag, end den er, når jeg bruger XSplit, fordi der er den virkelig, virkelig dårlig. Det er nok bare, fordi det er mig, der er virkelig dårlig til at indstille det, men den er virkelig, virkelig dårlig. Okay, vi har en her i Ghost Town. Den har jeg ikke prøvet før. Jeg har set den på YouTube spille den, og den skulle vist være rimelig fed. Hvis jeg ikke husker helt galt. Må jeg lige sætte lyd fra, fordi nu håber jeg, at der er lyd på her. Jeg kunne måske lige skrue lidt op for game sounds. Så nu håber jeg ikke, det er alt for højt. Hvis det overhovedet er højt, hvis man overhovedet kører det. Der er nogen, der snakker lige nu, kan jeg gå ud fra, Så vi vil lige gå herind og finde ud af, hvordan vi muter. Det kan vi ikke. Og alt det creeper er faktisk med. Det er ham, der har created den her Ghost Town. Så det kunne være rimelig fedt, hvis det var et godt map. Jeg kunne godt finde på at bookmark det så. Bare lige prøve at se, om det ikke gider starte den. Jo, her. Wow, lag. Are you about? Nå, fuck det. Nu starter han. What? Oh my god. Sådan der. Er frosting. Yeah, you know it, cuz. Okay, jeg har lige over til det. Jeg er klar. Hvad med på den anden hånd? Oh my god, de tre! De snakker. Vi er bare helt sådan. Who the fuck are you? Vi snakker overhovedet ikke. Oh yeah, I like that. What the fuck? Yeah. Det er lang tid siden, jeg har optaget så tidligt her om morgenen. Klokken den er 7. Faktisk 5 minutter over 7 om morgenen. AM. Men det skal der også være plads til. Oh my god. Det er sådan en honning. Fuck it, man. Jeg skal prøve at finde bat eller et eller andet. You picked up knife. Eller picked up knife. Sådan der. Der er et bat. Picked up baseball bat. Jeg ved ikke, hvad der er bedst her. Kom så. We're gonna make it. Oh shit. De holder sammen. Fuck, det er underligt det her. Murdered you. Oh my god. Please don't murder me. Det kan man jo ikke, det her. Oh my god. Jeg tror ikke på, at det her det er muligt. Tror du det sagde? De har fucking tre personer, de bare løber bare alle sammen sammen, stort set. Okay, der er lige en, der løber bare i gang med at tæske min mate, men det er dem der. Løb. Fuck, det er jo svært det her. Nej, hop. Jeg ved. What? Han var sgu da langt fra mig. Jeg gider ikke spille med de her. De er onde. De er sindssygt onde. Hvordan lever man? Vi finder en bedre match. Vi kan godt. De er jo mega onde. Det var slet ikke våben med. Jeg har ikke en chance, når de kommer med sådan en bat der. We like to punch you in the face. Men det får de ikke lov til. Eller det gjorde de så, for jeg lige. Ja, de slog mig i hovedet, og så lige ved jeg. Det var.
too bad experience, altså. Nå, så. Så kan vi komme videre. Og vi spawner her. Det kunne være rimelig sygt, hvis vi spawner op i den her ghost town der, men det, der er fucking mange mennesker deroppe, så sådan nogle onde nogen, sådan nogle nøgne nogen. Og alle ved jo, at når nogen er nøgne, så er de også onde. Prøv at se, om vi kan ramme en deathmatch, hvor der er våben med. Det kunne være dejligt. Okay, det kunne godt ligne en, hvor der er våben med. Okay, her kan man have sin egen våben med, står der. Man kan have sin egen våben og pickups våben. Så det er jo meget dejligt. Så blev der lige en hel masse invited der. Der er faktisk mange med. Jeg håber ikke, at de er alt for høje lige nu, fordi jeg gider godt nok ikke, at mine optagelser er ødelagt, fordi de... Nå, men start nu. Jeg vil gerne spille den nu. Og det er endda en Rockstar Verify. Så det er en fra Rockstar Games, de selv har været inde og spille. Det er sådan rimelig sygt. Og så har jeg sagt, at den er rimelig god, den bane der. Tror jeg i hvert fald, det er det, der betyder. Men ja, nu er serveren næsten fuld. Der mangler to personer. Eller hvad? Det ser ud til, at der mangler to personer mere. Der er lidt sådan der. Så mangler én person, hvis de ellers vil starte. Hvorfor gør han dem der ikke? De sidder bare og snakker med dem. Ja, så har jeg sådan noget, og så... Det ligner sådan noget. Fuck, der er mange, der snakker. Der join en mere. Kom så, der er der join. Kom så, starten. Starten nu bare, jeg vil gerne spille. Oh my fucking god. Og hosten, han er også med kronen, så sidder han og snakker med dem. Det var lidt kedeligt, og så er der lige godt 55. Der er lige godt et minut, før vi kommer til at spille den, hvis han ikke bare trykker på play. Oh yeah, on the next one, can we just use hands? No weapons or anything? Tryk nu bare på den play der, vi skal ikke have flere med. Oh my god, kill the king! Hey dude, this shit's gonna be crazy if it's full. Fucking right. Yeah, I know. Fucking little kid. Og Jess med. Dude, it's like not even gonna be fun. Med mig lige to, der fucking skal join, og så var den gået i gang. Så er der fuld. Hvis der er nogen, der gider at blive, altså. You shut the fuck up, you fucking little bitch. You shut the fuck up, you fucking little motherfucker. You shut the fuck up. I'll show you. Nu håber jeg bare, han starter den her. Yo, my dad's dead. Shut up. Shut the fuck up, man. Kom så. For helvede. Så, start. Ja tak. Ja tak. Åh, 8 players på hver time alligevel, det bliver rimelig vildt, tror jeg. De ser syge ud. Efterlæsning. Yeah. Fuck, det er lækker. Og nu gør det ikke mere. Eller hvad? What? Det har jeg ikke penge til, nej. jeg ved... Ja, jeg må være ready. Oh, you're on hell. Hell's Blizzard would be a fucking little bitch. Yeah. Yeah, I told you, man. I told you, dude. Fuck, det ser sygt ud. De er jo alle sammen ready. Hvem er ikke ready her? Nå, okay, så startede vi bare. Fjerde nok. Kom så, loading. Så. Det fede er, at det her våben her, det har jeg fået penge gratis. Jeg har ikke selv valgt det på, det er bare kommet, det er virkelig underligt. Åh, der står sgu en i der, mand.
Oh my god, så gik han efter mig. Hvor kunne han? De havde virkelig faktisk et rimelig dårligt spawn point, vil jeg faktisk sådan lige sige. Oh my god, hvor var han? Var det ham jeg også sigtede? Ej, han sad om bag en bil eller en... Ja, det var vist en sofa. Så er det slået fast. Rasmus er en noob til det her. Ham der er med mig. Oh shit, det er dem der over. Kan jeg gemme mig bag den her? Kom nu. En bus. Jeg har bussen. Bussen. Kørte jeg kraftedeme min egen teammate over. Hvor faldt jeg, eller døde jeg bare lige lidt? Oh my god, den er holdt forkert. Så er det ikke engang mig, der fik ham, eller hvad? Hvad satan, kan du komme væk derfra? Lol, så fik jeg ham. Hvorfor står der ikke, når folk de dør nede i siden? Wow, lad lige være med det der. Det er min bus, det her. Det er sgu ikke der, jeg skal stå. Skal jeg ikke der? Oh shit. Jeg synes selv, jeg har parkeret den bus rimelig godt. Er det politiet, der kører derovre? Liv! Jeg er egentlig der, hvor der er nogle mennesker. Ah, der er noget. Oh shit. Fuck, han var syg. Men fik jeg ham? Jeg tror faktisk rent faktisk. Jeg tror jeg fik ham. I'm pretty proud of myself. Come on. Let's do it. Der var sgu da en der. Ham havde jeg sgu ikke en FD. Jeg troede der stod en et andet sted. Fik jeg ham. You rifle. Jeg fik ham. I så det, Libichivi. Min kills de er ikke så gode lige nu, tror jeg. De er sådan rimelig syge dem her faktisk. Oh shit, fra siden. Hvor han hen? One! Oh my god, tog det ikke af ham, jeg tror du ham der i den bil der. Pine light. Kør, løb. Oh my god. Bazooka. Tror jeg. Det var i hvert fald et eller andet, der eksploderede. Nå, men altså, man kan vel ikke sige andet end at øvelse giver pester. Eller øvelse gør mester. Amner FK. Jeg har ikke skud til noget. Det var så fedt, hvis der var en, der fik den der granat i hovedet. Men intet der var det. Intet der var det. Losing streak. Fuck af det. Oh my god. Man kan bare ikke. You don't even have a chance with that sniper. Fuck, det er det snyd, mand. Prøv at se, nu ved jeg godt, at jeg havde selvfølgelig en stor chance der alligevel. Men jeg stod på fuldt åbent areal, imens han var deromme bagved den, og jeg var lige spawnet. Det giver jo fucking ingen mening. Hvorfor skulle jeg spawne der?
Oh my god, auto-aim, kom tilbage til mig. Jeg hader, når mit auto-aim ikke virker. Nu skal han dø, den der. Og så er det ikke engang mig. Nå, det er fordi, at han har vores spawn af. Look at that. Oh my god. Hacker, man. Alle hacker. Alle hacker. It is so fucking not fun. Åh, jeg fik ham. Men for, er der lag på den her server her, eller hvad? For ligesom om, så kommer XP'en, og så er jeg lige pludselig bare død. Agtig noget, så kan jeg vide, om jeg blev skudt. Eller det gjorde jeg selvfølgelig, men... Ja, yeah, fuck det. Der sidder en derovre. Og der var ikke nogen, der fik ham, tror jeg. Jo, vi forkræftede mig, om det ikke var mig, der fik ham. Der står sgu da en dernede. Næsten se. Ham fik jeg kraftedeme også. Kraftedeme, om jeg ikke er stolt. Er han god, ham der? Ej, det kan jeg næsten ikke være så godt. Han med bliver en skud i hvert fald. Oh, lag. Jeg gætter på, at man kan se min abe, men jeg er rimelig meget lige nu. Så jeg er rimelig heldig, at jeg ikke blev taget en sniper. Så tog jeg lige hans kæde. Nice. Og ham der, der står med sniper. Jeg sad sgu da ned. Jeg skyder bare lidt lige nu. Kan I nok næsten røje noget. Høj, behind this. Hvor var det ham med sniper? Så der står en der i hvert fald. Jeg tror mit team, det taber rimelig groft. Og det er ikke min skyld. Mange, hvor kan man tjekke kills sådan noget? Kan måske. Kunne faktisk blive 9 kills. Jamen, det er selvfølgelig også okay jo. Jeg tror stadig, der sidder en om med den der container der. Ofte må der ikke løbe ind der. Skal han lige dø, eller? Åh, han døde. Jeg fik ham! Wow, wow, wow! Slap lige lidt af der! Jeg tror, at den her kamp her, det var aftalt spil. Eller er aftalt spil. Fordi det er ligesom om, vi har bare ikke en chance. Jeg tror, modstanderen har aftalt, at de skulle vinde. Selvom det bare lyder dumt. Og det er også ham. Jamen, han står med sniper. Det gider jeg ikke se på. Oh my god, hvad laver ham der? Det var faktisk rimelig heldig, jeg lige så ham. Min bu! Stryger. Kill stealer. Jeg stjæler kill. Baby, lad mig ind. Åh, han mister i hvert fald lige lidt blot der. Okay, du burde gå lidt væk derfra, tænker jeg. Det har med bazooka. Der har han bare ikke en chance. Fordi at han... Ikke skød mig. Det var en anden, der skød mig, men... Men du kan sige fuck it. Nej, lad nu være. Var det bare sådan lidt held, eller hvad var det der? Fordi det var sådan lidt, jeg skyder ham der, og så gør skuden bare igen, og også derovre i mig lignede det sådan lidt. Okay, de gør det måske slet ikke, men... Ham der, han skal da i hvert fald lige dø. Han skal ikke stå i min base. Det skulle jeg så åbenbart heller ikke. Fuck, vi får ugen. Skjorten kills, altså. Det er bedre end 0. Det vil jeg gerne indrømme. Yes! Loser! Fuck yes, man! 12 job points, eller hvad der er, JP i hvert fald. 5.500! Woo! Yes, man! Og masser af XP!
Kua. Ja, knuckle crunch der. Nå, men jeg tror bare, vi siger tak, at I kan med, hvis I ser en kommende video. Hej, hej.